Din. Hvis bæren så gør man det med hånden. Okay, jamen, så skal jeg starte med at sætte 0-0. Okay, Så man kan altså kun se mig. jamen vi bytter jo også side ved hver sæt. Okay, 0-2, du sætter. 0-2. Ja, det du har med. 0-3. Jeg skal spille kinesisk. Det er dig, der skal sære 0-3. Jamen, jeg er så 4-0. Jeg er simpelthen så blank og stiv. Det er mig. Tak. 4-0. Fuck dig. 5-0. Kæft, jeg er bare blevet mega dårlig. Det er mig, der vil. 0-6. Det er mig. Hvad sagde du? 0-6. Mamma, jeg skal gøre. Hvem server? Hvem server? Det var du. 0-6. Oj, det er den, man klemmer. 0-7. Det er dig! Om det kan du godt. Du render på ordet. Okay, 8-0 her. Oj, shit. Havde det ikke 10? Havde det ikke 10 noget?